sorte tanker kører rundt. Når du ser i spejlet, gør det ondt. Så tag med os, vi har en dejlig fællesskab, uden nogen form for tvang. I vores klub kan du få lidt mere selvtillid, og vi synger en dejlig sang. Hvem skal vi rakke ned i dag? Sig, hvem vi skal tage. Er der nogen, der er for dumme og grimme? Nogen, der har næserne fremme. Hvem tror de er? Hvem skal vi rakke ned i dag? Sig, hvem vi skal tage. Er der en, der fortjener behandling? Og en, der er så glad for sig selv. Vi må hjælpe ham lidt. Ned til os andre igen. Nemlig jo. Så er der alle tosserne fra TV af. Politikere, der bare fører sig frem. Det er en stor sygdomsramt familie, så vi var meget, meget bedre for udlægshans. Hvem skal vi rakke ned i dag? Sig, hvem vi skal tage. Er der nogen, der er for dumme og grimme? Hvem skal vi rakke? Hvem skal vi rakke ned? Nogen, der har næserne fremme. Hvem tror de er? Hvem skal vi rakke? Hvem skal vi rakke ned? Hvem skal vi rakke ned i dag? Sig, hvem vi skal tage. Er der en, der fortjener behandling? Hvem skal vi rakke? Hvem skal vi rakke ned? En, der er så glad for sig selv. Vi må hjælpe ham lidt. Ned til os andre igen. Hey, yeah. Hey, yeah. Ja, så til. For her hos os er vi alle lige, men vi er rigtig glade for, at du kom. Og det er først en dag, du ikke er i klubben mere, at det er dig, vi vil tale om. Hvem skal vi